Halløj, alle sammen velkommen til RepairGuide.dk. Hvis man skal lave YouTube, som jeg gør og har gjort i rigtig mange år, så er der to ting, som skal være opfyldt. Det allerførste, det er få styr på din lyd. Det glipper også en gang imellem for selv de bedste, mig inklusiv. Men lyden er det absolut vigtigste. Og det næste er, at vi skal have noget ordentligt lys, så folk rent faktisk kan se, hvad det er, man taler om og se en ordentligt. Jeg har tidligere brugt sådan en Pixel G1S, som har siddet oven på kameraet. Den har jeg brugt på de sidste videoer, jeg har filmet herinde i vores stue. I dag vil den skarpsindige seer måske se, at der er lidt anderledes lys på. Hvis du er fotograf og laver portrætfotos eller lækre produktfotos til din butik, jamen så er det her lys i hvert fald også relevant. Ja, nu ved jeg godt, der er forskel på kameraer, der er forskel på de sensorer, der sidder i, og de linser og objektiver, man har siddende på sit kamera, hvor meget lys, der bliver lukket ind. Men 5% står det her Kolborg V60 altså på i dag. Der findes to versioner, en V60 og en V100. Det er V60'eren, lillebroren, som jeg pakker ud og viser jer i dag. Det er fuldstændig samme kameralys, det er bare styrken, som er til forskel. Lillebroren V60'eren her, den står til omkring 1000 kroner. Og den store V100 står til omkring 1.300 kroner. Så kan I selv gå ind og kigge på det. Der er links i beskrivelsen også til noget tilbehør. Men lad os gå og pakke det her lys ud. I får også lige lov til at se et ekstra tilbehør. Den her Softbox CP30 fra Kolborg. Det er ekstra tilbehør, som koster 450 kroner. Men absolut et stykke tilbehør, jeg vil anbefale, så man får lidt bredere og lidt mere diffus lys. Det giver lidt blødere lys på produkter eller på ansigter. Men lad os kigge på Kolborg Wonder-serien. Jeg lægger 100 watt'en til side, og så pakker vi V60'eren, altså 60 watt'eren, ud i dag. Og i æsken, der følger ja, alt med, som du skal bruge. Vi har et lille warranty card, og der er et par QR-koder til iPhone og til Android-app. Og så har vi noget dome, og det er selvfølgelig for at sprede lyset. Den her LED, der sidder på Kolborg-lyset, har en spredning på 120 grader. Men der er en dome med, og så er der en silikondiffuser, rigtig lækker silikondiffuser, til at give et endnu blødere lys og få spredt lyset lidt bedre ud, specielt godt til video og til fotos. Så har vi vores poweradapter, og de her to lys er fuldstændig ens. Den eneste forskel er selvfølgelig, at poweradapteren er lidt kraftigere på V100-serien end på V60-serien. Og der er stålveje på dem begge to til at hænge på dit kamerastativ efterfølgende. Og her har vi så vores V60'er. Alting er bygget i plastik og aktivt kølet, men man kan altså ikke høre køleren. Og det er ABS-plastik i høj kvalitet, det her lys er bygget ud af. Og så kan vi se modelnummeret. Der er tripod mount i siden, og der er tripod mounts i bunden. Så er der en proprietary strøm adapterstik og til 20 volt adapterstikket og til USB-C, som den også kan drives med. Og her har vi altså vores LED på 31 mm og vores køle blæserfan og kelvingraderne og til at skrue op og ned. Men pænt design, synes jeg faktisk. Lad os lige kigge på vores lille CP30 fra Kolborg også, som er en softbox. Og man kan næsten regne ud på navnet CP30. Den er altså 30 cm. Den er super nem at folde ud. Det er plug and play mere eller mindre. Den er lidt stram lige til at starte med, nu når den er ny. Men den er ret nem at lige få justeret op. Men lækker lille softbox, som giver et endnu mere lækkert, blødt, diffust lys, når man nu bruger den her Kolborg. Og den er selvfølgelig nem at montere. Det er bare klik, og så sidder den softbox på lyset. Og der er også i Kolborg CP30 softboxen, der er også en grid med til, så hvis man vil lave lidt kreativ belysning, så kan man altså sætte den her grid på med velcrobånd.
Ja, her er sættet så, og selve Kolborg LED-lyset vejer 345 gram, hvis man skulle være interesseret i det. Lad os kigge på funktionerne. Jeg sætter adapteren til her, som medfølger. Den er på 20 volt og 3,25 ampere. Man kan også strømføde den her LED ved hjælp af USB. Man skal bare huske, at du skal have en ret kraftig USB powerbank, som altså kan levere de 20 volt. Og så har vi en drejeknap her til at justere kelvinen. Vi går fra 2700 kelvin helt op til 6500 kelvin, og det er jo altså farvetemperaturen på det hvide lys. Og så har vi ved at trykke nogle korte gange, så springer vi frem og tilbage i de mest gængse farvetemperaturer. Så det er nemt lige at springe frem til en given farvetemperatur, man gerne vil have, som ikke skal dreje og dreje hele tiden. Og så har vi vores volumekontrol, så at sige, vores dimmerkontrol, og vi kan altså gå helt fra 1% op til 100% i 1% increments. Så kan vi trykke kort på knapperne og springe 25% hver gang, og her kan I se strømforbruget også på henholdsvis 25, 50, 75 og 100%. Hvis vi tænder lyset, så starter blæseren automatisk. Den kan man altså ikke høre. Så der er ikke noget støj, der vil komme over i mikrofonen. Og så har vi selvfølgelig powerknappen, som er både tænd og sluk. Lad os lige tænde den en gang til. Og her står også modellen i displayet. Det er lille display, som angiver Kelvin og det hele. Hvis man trykker på toppen, så kan man skifte fra 2,4 GHz til app. Og appen bruger Bluetooth, og 2,4 GHz, der kan man altså tilkøbe en fjernbetjening. Hvis man bruger appen, så kan man tilslutte sin telefon her, som I kan se her på den her app, og styre en masse ting. Så det er ret nemt at fjernstyre det her lys også. Lad os prøve en gang at kigge på Zoe her uden lys. Der er ikke tændt noget lys, og så tænder jeg lige den her Kolborg LED lige om lidt. Der fik vi noget lys på. Og jeg er i under 10% belysning lige nu. Der er altså meget, meget lys ud af det her. Vi snakker flere tusind lux, der kommer ud af det her LED-lys. Det ser ganske fint ud. Der er en stor forskel på, når man har slukket det, og når man har tændt det her, har jeg skruet, jeg tror, 5% op på lyset. Og her mig selv, sagde hunden, der er godt smadret på. Jeg tror, at Zoe, hun skruede op til 50% på lyset i det her lille billede her. Og her slukker vi, og her fik vi vist 100% belysning på. Man skal selvfølgelig lige være opmærksom på skyggedelen af det, men nu er det også bare test, hvor meget lys der kommer ud. Og der kommer rigtig meget lys ud. Jeg testede også med mit Kiwis Thermal Camera. Her kan I se resultaterne på V60 og V100 henholdsvis. Og lidt sjovt, at V100 faktisk er ved 25% af V100 31 grader, og V60'erne er 33 grader, så det er lidt koldere. 50%, så kommer vi op i 33 og næsten 35 grader. Og hvis vi skifter op til 75%, så bliver V60'eren, den bliver 40, og V100'en begynder at stige graderne op i 46, næsten 47 grader på 75%. Lad os skifte til 100 en gang. Og så er vi på 43 og på 50 grader, og det er altså på bagsiden af det her LED-lys. Lad os prøve en gang at skifte over til fronten af LED'en, som er blottet her. Lad os prøve en gang at se på 100%, hvor varme det bliver. V60'eren bliver 58,7 grader, og V100 stiger altså til 64,2 grader. Så det er ikke en LED, man skal røre ved, selvom den altså er beskyttet. Ja, super lækker lys fra Kolborg, deres W60 og W100, og så deres fede softbox CP30, som jeg absolut vil anbefale, hvis man skal ud og have det her kameralys. Så skal jeg også undskylde, at jeg har mundmaske på, men i mellemtiden og i forbindelse med den her video, der tog jeg altså til Tyrkiet og skulle have noget omfattende tandarbejde. Det synes jeg ikke, I skal sidde og kigge på. Men det her er noget virkelig lækkert lys. Og det kan godt drives via en powerbank. Jeg har her en Ugreen powerbank, som er en 100 watt powerbank. Der skal altså lidt kræfter til at drive det her lys. Jeg linker både til Kolborg-lyset, softbox og Ugreen powerbanken her. Den her har jeg altså brugt nu i lidt over et måned. Virkelig lækker powerbank fra Ugreen, der også kan lade din laptop. Den kan trække helt op til 100 watt ud af USB-C-porten. Og kan nemt drive sådan en her. Skal vi lige have startet vores powerbank op, og så er der altså
fuld smadder på det her lys, og den står på 1% det her lys her. Det er også en Kolborg W60, som I sidder og kigger på nu. Den kan vi kigge på om lidt. Hvis jeg skruer op for det her lys her, vi er nu på 15% på W100-modellen. Det er virkelig, virkelig fedt lys det her, og det siger ingenting. Det er aktivt køle, men det siger ingenting. Der er sindssygt meget lys i det her. Hvis vi tager vores app, som I så meget, meget kort, så er der jo mulighed for at styre selve farvetemperaturen her. Det er en W60, der sidder heroppe, som I så på videoen. Og jeg kan så stille temperaturen her ned til noget meget, meget varmt lys, hvis jeg vil det. Og i og med mit kamera står til manuelt, så kan I jo altså se forskellen direkte. Her er vi nede i 2700 Kelvin. Meget, meget varmt lys. Lad os køre op i noget dagslys til de 5600 Kelvin der. Så er vi lidt dagslys, og vi kan gå op i 65, så bliver det altså lidt blåligt, men vi kan gå ned og gøre det lidt varmt i 4500 Kelvin. Og så kan vi jo selvfølgelig skrue op og ned for lyset her. Jeg er på W60'eren, er på 37%, som I kan se her. Og lad os bare skrue op for den, så er vi på 100%, alt for meget. 26%, det er omkring de 30, det er en meget god lysmængde, lidt afhængig af selvfølgelig, hvad for en linse man kører med. Og så er der forskellige effekter, man kan gå over i gel mode, eller man kan gå over i effekter, og i effekterne kan man lige trække et lille panel op her. Der er fire, der er noget pulsing, der er noget tv. Så har vi her en gang fire, altså noget campfire, så står lyset og blinker, som om vi sad foran en campfire. Det skal vi ikke have noget af. Vi stopper lige den her effekt her. Lad os lige stoppe den, og så lad os lige hoppe tilbage. Og lad os få lidt normal lys tilbage. Men appstyret via Bluetooth, eller man kan bruge den her fjernbetjening, som jeg ikke har hverken købt eller fået med. Men 1000 kroner cirka for V60'eren, og 1300 kroner for V100'en, den rigtig kraftige af de her Kolborg, de er fuldstændig bygget på samme måde. Og så er der altså også en strømadapter med, at det I så i æsken her. Men skal du ud og drive det via et batteri, jamen så er Ugreen her en 100 watt power bank. Det er nok det kraftigste, jeg nogensinde har haft. To USB-C og et USB-A, men den kan altså også drive hvad som helst, hvis du har en kraftig MacBook, eller selv min Lenovo Legion bærbare med kraftigt RTX-grafikkort kan den her powerbank altså drive. Så ja, der er links til det hele ned i beskrivelsen, og tak til Kolborg for at sende mig det her lys. Jeg er super, super glad for det. Det er rigtig, rigtig lækkert og meget, meget nemt at bruge. Kan I have det godt? Vi ses snart igen. Hej, hej!